På den her kontrabasinstruktionsvideo, der vil jeg give et eksempel på og give noget inspiration til, hvordan man kunne spille bas til det berømte jazznummer Autumn Leaves. Tonarten, udgangspunktet er A-mol, og jeg vil starte med at spille noget rolig half-beat walking, efterfulgt af noget full-beat walking, og så går jeg over i at improvisere over walking bass og bruge elementer i temaet samt den skala, der kan benyttes. Thank you.